Hvem delen af det? Karen Kasselmann. Hvad kalder du dig? Karen Kasselmann. Karen Kasselmann? Ja. Nå for Sørensen da. Hvad laver du? Flyver. Nå for hulen. Ved du hvad, jeg kan næsten ikke se dig. Jo, der var du. Hold da op, hva? Hvad er du for en fætter? En kasse. Er du en kasse? Nå. Må jeg lige se, du har godt nok nogle flotte øjne, hva? Ja. Sådan. Kig lige på mig. Nøj. Det må der være mange, der siger, at du har smukke øjne. Og hvor gammel er du så, Karen Kasselmann? 6. Sådan. Og hvad går du så og laver? Det har jeg fortalt dig. Jamen, jeg kan sgu da ikke huske det. Flyver. Nå, det var det, du lavede. Laver du ikke andet? Jo. Hvad laver du mere? Det var rockfinger. Laver du rockfinger? Ja. Hvordan fanden gør man det? Jeg har vist dig det. Ja, lad mig lige se fingeren der. Så. Nå, derovre er den. Oj. Sådan der. Ui, ja, det var en god rockfinger der, hva'? Sådan der. Nå, har du noget, du skal sige til kameraet, Karen Kasselmann, eller hvad fanden du hed? Nej. Prøv lige at synge en sang for os. Kan du synge den der med Nick og Jay? Ja. Okay. Jeg kan ikke se dig, for fanden da. Så. Hvad er det for en, du kan? Ja, hvad mere? Hallo, vælter du? Har du fuldt drukket bajer eller sådan noget? Kom lige op, du. Hvad drikker... Hallo? Hvad drikker Møller? Sådan der. Nå, kunne vi lige høre den med Nick og Jay? Kom nu op med dig, for fanden da. Sådan, så kan jeg bede at se dig. Du skal fandme kigge i kameraet, når jeg beder dig om det. Ja, sådan der. Du har stadig smukke øjne der. Hey, hvor fanden bliver du nu af? Rejs dig nu op, din tålige kasse. Ej, nu giver jeg ikke mere.